Jens Majbom, sportschef i Badminton Danmark. I aften der bliver der trukket lod til morgendagens kvartfinaler, men det er ikke helt problemfrit. Kan du ikke lige gøre os lidt klogere på, hvorfor? Jamen det er rigtigt. Altså, lodtrækningen bliver først foretaget efter den sidste kamp i aften, og det kan meget vel først være efter midnat. Så lodtrækningen tager cirka en halv time, og så får vi lidt tid til at nominere holdene. Måske kun i et kvarter, 20 minutters tid, skal vi nominere både herrehold og dameholdet. Og derefter skal man så lave det, der hedder order of play, altså spilleplanen til dagen efter. Og udfordringen består i, at vi kan risikere, at vores damer skal spille klokken 9 næste morgen, men vi først får besked klokken 1:30 om aftenen eller om natten, og det giver selvfølgelig nogle udfordringer. Og de her udfordringer, består de også i, hvad kan man sige, problemer for spillerne med det her med, at de ikke lige helt ved, hvornår de skal op? Ja, det er præcis det, det handler om, ikke? Altså dels så skal vi jo inden for ret kort tid finde ud af, hvordan vi gerne vil stille holdet, men det, der er endnu mere bøvlet, det er jo, at spillerne skal have besked om, at de skal spille enten klokken 9 eller klokken 2 i morgen. Så det, vi har besluttet os for at gøre, det er, at alle pigerne skal stå op klokken 7 i morgen tidlig og tjekke deres mobil. Der vil de få besked om, at de skal spille klokken 9. Og så må man jo stå op, eller vi først skal spille klokken 2, og så kan man slukke fra mobilen igen, og så kan man så ved, at det sove lidt længere. Jeg forestiller mig også, at der er udfordringer for jer i den sportslige ledelse om, hvilket hold man skal stille til de enkelte kampe, fordi det kan jo også afhænge af lidt af, hvem man skal møde. Hvad gør I der for at kunne, hvad kan man sige, stå bedst muligt? Jamen det er rigtigt. Altså man kan sige, at vores herrehold, der skal vi først spilles tidligst klokken 2 i morgen. Så der kan vi vente med at nominere holdet til klokken 10 i morgen, 4 timer før. Men i forhold til vores piger, som sagt, der skal vi nominere dem her aften, før de spiller klokken eventuelt 9 næste morgen. Så det vi gør der, det er, at vi prøver at lave nogle scenarier og sige, at vi bliver to i puljen. Og det vil sige, at vi kan møde de øvrige 3 vinder. Vi kan ikke møde Korea igen. Og det vil sige, at vi prøver at se på, at hvis vi møder enten Kina eller Japan, så må vi gå videre. Hvordan stiller vi så op? Og den sidste, kan man sige, ubekendte, det er, at Thailands piger møder det Taiwan i aften om førstepladsen i gruppen. Og det vil sige, at vinderen den kamp kan vi også risikere at møde. Så vi prøver ligesom at lave det på de her 4 hold, der er potentielt mulige, således vi er relativt godt stillet afhængig af, hvem vi så trækker der i aften efter midnat.